Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire. Hej YouTube, velkommen til en ny video her på Odyssey. I dag der har jeg tænkt mig, jeg ved ikke hvad det her det kommer, jeg tror bare det kommer til at hedde et eller andet random. Ja, jeg har bare tænkt mig at bygge, fordi jeg skal have lavet noget optagelse til serveren. Ikke kun det, bare for hyggens skyld. Og så begynder det selvfølgelig at begynde at sne og alt muligt. Jeg ved ikke om det sneer, det tror jeg. Nå. Okay. Så jeg hørte lyd. Helst lige så kommer det ikke ske noget. Jeg synes det er i hvert fald i området der hvor jeg bor. Nej, ikke kun derfor. Prøv at tænke. Fuck. 2 sekunder. Hvorfor fanden? Det kan da ikke være sådan. Lol. Hvorfor er der så lidt? Hvorfor er der slet ikke noget græs her? Nå, det er et får. Så er der næsten kun en jordblok. Sådan der. Nå, så kan vi fortsætte. Jeg er meget med at lave nogle random, og jeg tror, jeg lige sådan, inden jeg redigerer den, så kan det godt være, jeg kan godt være, at finde et eller andet, no copyright musik, der passer på. Så jeg kan bruge det. Altså noget, der ikke er copyright på, så at det er noget, der er lovligt at bruge. Hvad var det? Nå, jeg skal bare have lavet noget. Finde noget træ. Og den her bil bliver kun lige omkring de 10 minutter. Fordi at, jeg ved godt, normalt der plejer jeg op til 20 minutter, men jeg synes det fordi jeg har noget dårligt internet. Så skulle det være en dag, hvor jeg nu Oliver, for han har noget rigtig godt internet. Det er jeg ikke snakke om. Og ja, grunden til at jeg bygger så hurtigt, det er fordi jeg har magten. Det kan bare ikke så godt, fordi jeg har ikke en så god computer. Så jeg kan godt finde på at lægge. Okay, der var godt nok lægge. Det plejer jeg ikke. Det er 2 sekunder, options. Settings. Yeah. Oh my goodness, min FPS er lav. F3. Jeg siger bare højt deroppe ovenpå. Men jeg er ret sikker på, at der kommer et andet musik i baggrunden, fordi jeg er meget stille og har ikke pt. Noget at lave. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, sådan lige lidt. Der. Og hvorfor? God. Det kan nu godt blive sur på. Og så siger de, fordi min computer lægger. Ja, det gør den, fordi jeg optager. Når jeg ikke optager, så lægger jeg ikke. Det gør jeg. Det har jeg aldrig gjort. Kan jeg lige hilse at sige. Wait på det. Jeg skruer bare ned på det. Sådan der. Og det vælger. Video settings. PS.
Nej, skal i 30. Og så skal vi lige vente lidt. Vi kan love. Så der. Hvad skal vi så have? Jeg skal nok ud og finde noget træ. Jeg tror faktisk bare, jeg går noget miner. Nå, Oliver han har min anden pickaxe. Og ja, det er meget, meget længe siden, jeg har uploadet. Eller jeg har lavet en video. Og sådan er det jo bare. Og hvis I har lagt mærke til, så har vi faktisk også fået en ny intro. Tror jeg. Det har vi. Det er fordi, at den er lavet, men... Nej. Jeg kan ikke huske det. Så skal jeg snakke med Oliver. Lige meget. You'll be royal. Ja, så så. Hvad siger du? Hvem fanden slår på mig? Okay, jeg lægger af helvede. Hvorfor lægger jeg så meget? Kom her. Okay. Okay, 2 sekunder er jeg tilbage nu. Så nu har jeg mig tilbage. Ja, jeg ved ikke om jeg holder mig lidt, for jeg har ikke rigtig ændret noget. Men jeg håber det virker bedre. Og jeg beklager hvis der er lidt larm i starten, men det kan jeg altså ikke lave om på. Fordi at jeg kan faktisk godt lige sige det her. At jeg har fundet sådan, mit headset det er lidt dårligt, men jeg har fundet sådan en lille ting. Eller ting. Det er sådan en kortændret. Det kan du, hvor du kan sætte en sæt til, eller det er mest bare det headset, som jeg har. Eller det er lavet til mit headset. Det er et SteelSeries Siberia V2 headset. Men det der kan du, hvis du har det der ikke er USB-mode, så kan du få sådan en boks, hvor du kan sætte din headset i, og så kan du få ud i USB, og hvor lyden er bedre. Og så kan du også få noget software til det. Kan man ikke fuldstændig. Det virker, det er sådan noget med software til, det virker jo bedst, når det er igennem USB. Hvis du bruger sådan noget, så skal jeg tror ikke man kan få det. Jeg kan ikke huske. Don't know it. Ja, virkelig dårligt det her. Det her regn her, gider jeg ikke at se på. Jeg ved godt, det er lige pludselig mindre, end det var før, men det er fordi, jeg har ændret det normalt. Jeg tænker, det gør jeg bare. Det er vist det. Det er... Au. Back. Godt, jeg har det hele. 1, det skal være 2, det skal være 3, det skal være 4. Der er guld her. Ja. Mærker. Jeg kan huske, at gang jeg havde lavet en, eller det var så på min egen YouTube-kanal, der lavede jeg noget ticket. Det var ikke så, det gik ikke så godt, men jeg lavede en episode, og så gik jeg død i det allerede, fordi jeg ved ikke hvorfor. Jeg gad det bare ikke. Jeg tror faktisk, det var fordi jeg læggede. Jeg kan ikke huske det længe siden. Og så er der læg lige pludselig. Når man snakker om læg, så kommer det. Så skal jeg.
2, 9, 6. Nå, så kigger jeg. Og så skriver jeg bare lige ud. Hvorfor virker det? Nå, det er faktisk sjovt forkert. Sjovt. Sjovt. Hvis jeg kommer ikke, så kan jeg lige skrive det. Hvor høfligt. Okay, jeg får gravel. Nej, det ved jeg ikke. Jeg vil gerne have noget gravel i stedet. Jeg ved aldrig, om man kan bruge det, men det der kan jeg i hvert fald ikke bruge sådan noget. Jo, hvis jeg skal til sådan nether. Altså, det har jeg været, men... Jeg gider bare ikke. Jeg kan bare gå i spawn. Og det får rigtig meget, det er fordi, at jeg har et højt level i MCMO. Og så har jeg en fucker syg pickaxe. Jeg kan lige få lov til at se den. Den er med Unbreaking 3, Fortune 3 og Efficiency 4. Jeg har en med Shield Touch. Den er lidt mærkelig, men den er Shield Touch, og så... Nej, Shield Touch 1, Fortune... Nej... Jo, Fortune 3 og Efficiency 4. Eller det Fortune, der bliver erstattet med noget, der kan ikke huske det. Men jeg mener helt bestemt, der er Fortune på. Jeg ved ikke lige, hvordan det havner på sin pickaxe, men det er der. 2 sekunder. Ikke, jeg spiller stadigvæk, men jeg skal bare lige gøre noget. Ah! Så er jeg tilbage igen, og vi vil snakke noget til at stoppe allerede. Vi ses, og så redigerer jeg lige her den her, og så uploader den, tror jeg.